alle sammen, jeg hedder Rebecca, og jeg er snart 13 år gammel. Om 2 år er jeg 13 år gammel. Og jeg vil rigtig gerne lave den her YouTube-kanal, for jeg har prøvet det 2 gange før, og det gik bare ikke godt. Men jeg vil så gerne gøre det her, for jeg synes, det er sjovt at lave videoer. Fordi det er ikke sådan, jeg skal bare abonnere, og jeg skal være kendt. Nej, jeg synes, det er rigtig sjovt at lave videoer. Jeg har lavet mange videoer, men jeg har aldrig uploadet dem, fordi jeg havde været bange for, at min klasse har fundet ud af det. Fordi en gang, det er sådan, jeg gik i 5. jeg går i 6. nu, snart 7. Men der blev jeg mobbet af nogle drenge, som viste de der videoer, til alle andre fra klassen. Og jeg blev mobbet med det af dem, ikke de andre piger, de var for at gå fedt af det tørre. Men ja, så gad jeg ikke det mere. Så slettede jeg den, og jeg havde en med min kusine, men det gik ikke godt, fordi jeg er beauty, hun er ikke beauty, så sådan var det jo. Men den her kanal, den kommer til at handle om beauty, ikke kun beauty, der må være sådan nogle random videoer, jeg elsker random. Okay, I skal lige høre noget. Hvis nu I hører der Black Eyed Peas, jeg siger swag Eyed Peas. Så hvis nu jeg siger det i nogle videoer, så er det, fordi jeg elsker swag, og så siger jeg tit peas. Og nogle gange siger jeg jalle. Jalle. Men ja, jeg vil lave den her kanal, fordi jeg vil gøre jer glade. Så tal mig ja. Okay, de arme, de mærkelige. Og gøre mig selv glad ved at prøve at lave sådan nogle her videoer. Og det vil også gøre mig mindre genert, for jeg er ret genert sådan nogle gange. Hvis jeg kender folk, så er jeg ikke genert, så tør jeg godt sige, ikke? Men hvis jeg ikke kender folk, så er jeg sådan meget sådan indlukket. Så det tror jeg, det vil hjælpe mig med. Og jeg håber så meget, I vil abonnere på den her kanal, for det vil gøre mig vildt glad. Også bare sådan at følge mig i mit liv, altså sådan vlogs og roomtours, alle sådan nogle videoer, I kan skrive nogle, forslag nede i kommentaren, hedder det, ja. Og så vil jeg lige spørge jer, om I synes, min baggrund er fin nok. Altså jeg ved godt, der ligner, der er ret meget rød på det der bord, men der står bare et glas cola. Det er ikke særlig rødt faktisk. Og her, det ser måske lidt mærkeligt ud med en stol, men ja, og så ligger der sådan lidt en tus, nogle papirer her. Men det er fordi, jeg skal bruge de her papirer i slutningen af videoen. Og så står der en Eos hernede bagved, og det er passion fruit, hvis I skulle vide det. Men ja, det vil betyde rigtig meget for mig, hvis I gad abonnere. Og følge mig på Instagram. Jeg hedder The Unicorn Rebecca, og så bindestreg på jorden, One Direction. Kan I se det? Og så står der, husk, abonnere, like og del hjerte. Fordi I vil være så søde, hvis I gjorde det. Eller om I bare vil følge med. Det kunne være fedt. Men ja, Instagram. Og så kommer vi til. Det faldt på gulvet. Oh my god. Det her det er I nødt til at gøre. Snap mig. Oh my god. Jeg hedder det hele samme. The Unicorn Rebecca, bindestreg på jorden, One Direction. Husk at abonnere. Abonnere på det. Og like og del. Og hjertefolk. Ej, okay. Men jeg håber så meget, at I kunne lide den her video og min baggrund, fordi det er faktisk ret svært at finde en god baggrund. Og jeg kan ikke filme hernede hver gang, på grund af, det er min stue. Og mine forældre, de er ikke hjemme, fordi det er lørdag. Og det er derfor, jeg har sådan en afslappet sådan bluse på, og jeg ikke har sådan gjort noget ud af mig selv sådan, altså med håret. Men seriøst, I skal se mine bukser lige så over sådan. Oh my god, der er nitter. Kan I se? Der er nitter. Det er nitter. Jeg elsker dem virkelig meget. Og de er fra New Yorker, hvis det nu er. Men like seriøst så meget. Like og abonnere og hvad I nu vil. Jeg tvinger ikke til det. Jo, jeg kan. Ej, det gør det. Det der, det var ret så mærkeligt med at begynde at blive sådan et hyper. Jeg har prøvet den her video virkelig mange gange, og jeg synes bare, at det er lort. Men nu ligger jeg så bare helt andet op. Og med fjernsynet tændt, det kan I desværre ikke se. Ej, det mener I ikke skal se det. Men husk at like, abonnere og del. Det vil jeg blive rigtig glad for.